Velkommen til vejrudsigten fra Rio de Janeiro. Rio de Janeiro ligger på den sydlige halvkugle. Det betyder, at vinteren ligger i juli, og at sommeren ligger i januar. Det ligger i en ækvatorial egn. Det betyder intensiv sol. Årstidsvariationerne er små. I vandet omkring er den ækvatoriale strøm, den er varm. Den brasilianske strøm også varm. I januar er der varmt i Rio de Janeiro. Det er sommer. Den intertropiske konvergenszone bevæger sig næsten helt ned til Rio de Janeiro. Det betyder, at jorden bliver varm. Derfor vil der findes termiske lavtryk i januar. Dynamiske højtryk forekommer derimod i juli. Der afbøjes luften væk fra det ækvatoriale lavtryksbælte, den intertropiske konvergenszone, og temperaturen i de øvre luftlag er lav. Derfor afkøles luften og danner de subtropiske højtryksceller. Dynamiske højtryk. På et nedbørskort kan man se, at der i juli i Rio de Janeiro er meget lidt nedbør, og det passer meget godt til de højtryk, der er. I januar er der meget nedbør, og det er på grund af lavtrykket. Den slags nedbør, der forekommer i Rio de Janeiro, er primært konvektionsregn og konvergensregn. Konvektionsregnen kommer på grund af det termiske lavtryk i januar, hvor den varme luft stiger til værs og afkøles til dugpunktet. Konvergensregnen opstår i det, at Rio de Janeiro ligger meget tæt på den intertropiske konvergenszone. Rio de Janeiro ligger i det subtropiske klimabælte. Det er forventet vejr i forhold til det aktuelle vejr. Der burde være et lavtryk lige nu i januar, men det er ikke tilfældet, da vi har et højtryk på omkring 1011 hektopascal. Der burde være en sydlig vindretning, fordi vinden ofte søger mod ITK-zonen, men det er ikke tilfældet. Lige i øjeblikket har vi nemlig en nordøstlig vindretning. Vi gik ud fra, at der vil være konvektionsregn og konvergensregn og meget nedbør også, men det er heller ikke tilfældet, fordi vi er ramt af en solrig uge lige nu. vejret. Det er solrigt med temperaturer mellem 29 og 33 grader. Let og stedvis regn. Temperaturer i januar er i gennemsnit 29 grader om dagen og 23 grader om natten. Luftfugtigheden er ret høj, og det skyldes, at Rio ligger op ad regnskoven og ud til havet, og disse faktorer har en indvirkning på Rio. Som vi kan se, så er det onsdag, light rain. I området lige i øjeblikket. Og meget nedbør. Men det der er ikke tilfældet, fordi vi er ramt af en meget solrig uge i denne uge. Ej, stop. Også varm. Det betyder blandt andet, Aktuelle vejr. Det er solrigt. Det er solrigt. Det er solrigt. Ceci, det tror jeg nok, vi gør.